Så er det tirsdag morgen, og klokken er lidt over 5. Jeg er lige landet på pladsen her. Jeg har ikke været ude at fiske i den sidste måned i hvert fald. Og det er endnu længere tid, siden jeg har lagt nogle videoer op. Jeg har været ude sådan 4-5 gange siden sidste video, uden at fange det helt store. Jeg har haft et par havre på, men ikke rigtig noget, som var værd at lave nogle videoer om. Men nu er vi ude igen. Det er faldende vandstand. Der skulle gerne være vandskiftet her omkring kl. 7. Og nu prøver vi lige pynten her over til højre. Jeg tror, vi starter her, og så går vi over til pynten til højre. Men jeg håber, at der er noget i dag, og det er ellers skønt morgen. Jeg tror, at temperaturen er omkring de 15 grader, men det skulle blive op til 24-26 grader i løbet af dagen. Jeg tror, når klokken rammer 9-10 stykker, så vender jeg nok snuden hjem af. Men lad os håbe at se, om der ikke skulle være noget. Så stort. Lad os se engang. Finere. Lille finere. Lad os prøve at se den engang. Det var morgens første. Fiskede et kvarters tid. Så lad os lige få den sluppet fri igen. Nej, rigtig fint. Så prøver vi igen. Jeg tror, det var noget på omkring de 35-38 cm. Dejligt, at der sker noget, og ja, jeg er jo næsten lige kommet. Klokken må være tæt på 5:30, tirsdag den 6. Og det ser jo rigtig fint ud med vandet. Den skulle kun sige 1-3 meter i sekundet, så det er rigtig fint med små bølger på her, og ja, fisk. Så det er jo skønt. Vi håber på, at der er flere derude. Bare det, der har været den her, det er jo rigtig fint. Der var en lille ørre, der sprang herude. Den var godt nok ikke særlig stor. Jeg tror ikke, den har været over 20 cm. Jeg ved ikke, om kameraet fangede den, men der er masser af fisk herude og har haft 3-4 hug og en enkelt ørre lige under mål, så der sker noget herude. Men de er godt nok blevet forsigtige, men det var sjovt at se den her lille ørre, den var godt nok ikke særlig stor. Der sprang helt fri af vandet, så den behøver ikke at bide på. Det var fint nok, den lige lavede en lille opvisning her på morgenstunden. Men det kunne være, at en af bedsteforældrene var herude, så man måske kunne fange en af dem. Så, men der er i hvert fald liv, så det er dejligt.
så fik jeg skiftet arven. Jeg fandt den her gamle sømmel i rigtig sommerfarver her i går i gemmerne, så nu må vi se, om den giver lidt. Jeg har også lige fået lidt at drikke og solbriller på. Klokken er 6:15. Lad os prøve at se, om den her kan give lidt. Så er der skiftet igen, og den her gang blev det til en sandhild. Så nu må vi se, om den ikke kunne give noget. Der har i hvert fald været fisk herude og hug, så lad os se, om de ikke stadig er på den her skønne sommermorgen her. Så er denne morgens fisketur ved at være slut. Jeg startede lidt over 5 i morges. Perfekte forhold. Jeg tror, der gik en lille halv time, så havde jeg en lille havre. Så den var rigtig, fin. Så dejligt, der skete lidt. Så en endnu mindre havre springe ud af vandet, så det var også rigtig godt. Og så fik jeg 2 hornfisk, som også lige fik friheden igen. Men perfekte forhold. Vandet har været super klart. Og ja, klokken er tæt på 9, så nu slutter turen her. Men helt fantastisk morgen. Det har været kongevejr, altså. Så jeg håber, at jeg kan komme ud igen, måske en aftentur i den her uge, nu må vi se. Men lækkert, bare det at komme ud, nu er det ved at være en måneds tid siden jeg har været ude sidst. Så nu må vi se, om vind og vejr lige passer til at kunne komme ud igen. Men dejligt at komme ud, og dejligt, at der var noget. Så jeg håber, I følger med igen, og ser, om der ikke skulle komme lidt mere gang i den her. Man må sige, at det er måske ikke det optimale
de optimale temperaturer. Jeg tror, vandtemperaturen er 19 grader, og luften lige nu er nok omkring de 20 og skulle stige op til 24 i dag. Så, men bare det at komme ud, det har været skønt. Så tak for den her gang. Tak fordi I så med.